Så er vi så småt ved at gøre klar til at forlade Tyskland igen, efter et kort visit. Turen i dag den går mod Gråsten, og der er ikke meget vind ude på fjorden. Men nu satser vi i hvert fald, ja, det gør jeg i hvert fald, jeg satser i hvert fald på at prøve at få sejlene op, og så driver vi bare stille og roligt. Så skulle der komme lidt mere vind og i løbet af formiddagen. Så bare ud og slappe lidt af ude på fjorden. Vi har ikke de store planer i Gråsten. Vi skal selvfølgelig lige cykle en tur op i byen og se slottet. Og så har vi brug for at få købt nogle madvarer ind til de næste dage, hvor vi kommer ud og lægger banker pladserne igen. Så det er sådan set dagens plan. Vi skal have noget vand ombord, og så må vi se. For os handler det ikke om at opleve verden, men om at opleve den verden, vi lever i. For selvom vejret godt kan være omskifteligt, står oplevelserne i kø, så snart du har sluppet fortøjningerne. Det her er På tur med Klan. Jeg troede rent faktisk, at der ville være en lille bitte smule vind herude, men det er fuldstændig som et spejl. Det kan være, at der kommer lidt, når vi kommer længere op. Nu er sejlene i hvert fald klargjort. Jeg tror ikke engang, vi ville have styrefart, hvis vi havde sejl på lige nu. Så det bliver for motor indtil videre. Vi vil se, hvordan det går. Det skal nok gå. Det er jo ikke lige det, man håber på. Lige bag ved mig, der er der endnu en af de her store tordenbyer, der kommer ind. Og dem har vi jo været velsignet af. Ikke alle dage, men mange dage her efterhånden. De kommer bare rullende op og afleverer en masse regn. Og jeg tror ikke, vi når at komme i havn inden. Nej, det går vi ikke. Nu begynder jeg at få det første dryp. Så jeg tror, jeg når at blive våd. Derfor har jeg taget alt mit sejleudstyr på, og det passer garanteret med, at det regner lige når vi skal lægge til. Det er helt perfekt. Det holder selvfølgelig stik, for i silende regn ankommer vi til Marineminde. Det er heldigvis nemt at finde en plads i den store havn, og så snart byen er drevet over, kommer cyklerne frem. Nu skal vi ind til Gråsten. Vi skal se slottet, og vi skal købe noget mad. Vi er i Gråsten, og vi har valgt os at ligge os ude i Marineminde. Så det har været en lille cykeltur herind. Vi er de heldige vindere at komme ind til Gråsten Slot, lige præcis omkring, hvor de royale de skal sidde og have deres residenser. Så selve haven den er lukket, men fordelen er, at der er faktisk issted, og lige nu der sidder vi på det op ved byens, ved det gamle rådhus. Og der er en isbod, og hvis man vælger den isbod, så har de den her terrasse, vi sidder på netop nu, hvor man så kan få lov til at se lidt af slottet fra den anden side af. Så det er også et besøg værd. Meteorologerne de kalder sommeren i år sådan en typisk dansk sommer. Og hvad betyder det? Jamen det betyder temperaturer på omkring de 20 grader. Nogle dage med lidt bedre vejr, men i bund og grund ret omskifteligt vejr. Og det betyder også nogle små hidsige byer, som vi har haft i dag. Jeg synes ikke, det gør så meget. Altså vi er ikke blevet våde endnu. Vi har kunnet krybe i læ eller haft regntøj på. Og lige nu, der står vi bare her og venter på, at rejebyen den forsvinder, før vi cykler tilbage mod båden igen. I dag har det jo været sådan lidt en frisk dag, sådan rent vejrmæssigt. Vi startede ud med
ingen vind overhovedet, og så kom der den her monster regnby, hvor at mens vi sejlede, så var sigtbarheden nede på 20 meter, og det væltede bare ned med vand. Sidenhen der er der kommet vind, og nogen vil nok sige, at den har været lidt til den friske side. Det er jo egentlig okay, altså man kan godt se, at der er ikke så mange, sejlbåde på fjorden i dag. Men dem der er derude, de sejler dog med sejl, så slemt er det heller ikke. Det er jo vigtigt at sige, at når man sejler med sejlbåd, eller bare generelt når man sejler her hjemme i Danmark, jamen så er det ikke kun på de her sommerdage, hvor man ser, at alting står helt perfekt. Vi er ude i naturen og er lidt på dens vilkår, og jeg synes egentlig godt, at man kan nyde, at vejret er lidt til den friske side. Det handler måske mere om at indordne sig under naturen, og så planlægge, frem for bare at være ærgerlig over, at vi ikke har 30 grader og højtryk. Det siger jeg i hvert fald i dag, men det kan godt være senere hen på ferien, at jeg bliver træt af det hele. Så forlader vi Flensborg Fjord. Vi ankom i Marina Minde i regnvejr, og vi tog derfra igen i regnvejr. Så har jeg prøvet noget, jeg aldrig har prøvet før. Jeg står ude ved forfortøjningerne, og den ene giver vi jo bare slip på, fordi den hjælper ikke noget. Og så den sidste, den holder jeg ligesom for, at Dennis han kan komme ud til pælene bagved agten. Og så skulle jeg jo hen og holde fast i nabobåden. Eller holde fra, hedder det vel. Holde fra på nabobåden, der lå ved siden af os, så vi selvfølgelig ikke rammer ind i den, imens vi er på vej ud. Og da vi så er kommet ud, så går jeg jo tilbage til fordækket, for jeg skal jo hente mine fortøjninger. Men så var der jo kun én fortøjning, og ikke 2 fortøjninger. Og problemet med vores fortøjning er, at det er ikke nogen, der flyder oven på vand. Så på A22, der ligger nok et ret godt tovværk nede på bunden lige nu. Eller var det A16, det var A22. Så nu har vi 3 fortøjninger. Heldigvis så er jeg jo gift med en, der har sejlet det meste af sit liv, så vi har masser af fortøjninger liggende. Det er ikke det, der er problemet. Det er bare mere irritationen på mig selv over, at jeg har mistet et tovværk ned i vandet, fordi jeg havde lidt travlt med at gå hen og holde fra på en anden båd. Planen for de næste 3 dage, det er, at vi sejler her fra Flensborg Fjord, sejler op og har en ankernat ved Dyvig. Der har vi været før, men det bliver hyggeligt at komme ind og se det igen, så Klaas også ligesom har et minde fra stedet. Han var ret lille sidste gang vi var der. Næste stop, det bliver forhåbentlig ind i Gennerbugt. Jeg har hørt så ufattelig meget godt om Gennerbugt, så nu vil jeg ind og opleve det. Både dem, der kommer fra søsiden, men også dem, der kommer fra landsiden. Så det skulle være ret smukt. Hvis vi er heldige, så er der måske et lille spisested, der er åbent, som vi i hvert fald skal afprøve. Og så sejler vi helt op til... Hvor er det, vi sejler til? Kolding Fjord. Op ved Kolding Fjord, der ved... Jeg vil kalde det ved udmundingen af Kolding Fjord, der ligger et par øer. Og så ser vi, om vi ikke lige kan... Altså, hvis det står til mig, så nupper vi alle 3 øer, men jeg er ikke sikker på, at det kan lade sig gøre. Men det er forsøg værd. Og så når vi selvfølgelig har været forbi de 3 øer og taget højst sandsynligt også en ankerplads der for natten et sted, så sejler vi ind til Kolding, og så får jeg nok stor vaskedag. Så det er planen. Så må vi håbe, det lykkes. Ja, så finder vi sgu nok på noget andet spændende. Så kom solen igen, og det er nok sådan vejret det er. Jeg skal være det næste stykke tid. Små hissige byer, efterfulgt af sol, og så er det faktisk varmt. Altså det gør ikke noget, så jeg synes ikke det er så slemt. Jeg er bare glad for, at vi er sejlende op, og vi sejler stille og roligt afsted. Nyder naturen, der er altså virkelig, virkelig smukt hernede i Sønderjylland.
Det skal de have. Altså, hvis jeg kigger ind over Sønderborg, så kan jeg så se Dybbøl Mølle. Og selve Sønderborg by, og det er ret flot hernede. Det er en flot indsejling. Og så skiftede vejret tilbage. Så havde vi først okay vejr, så regn, så lækker sol, og nu er regn igen. Det er Danmark. Woohoo! Det er heldigvis ikke så slemt sted at vente det her. I modsætning til andre steder, vi har ventet, der er masser af plads her. Så selvom vi er mange både lige om lidt, jamen, så gør det ikke så meget. Jeg tænker, at jeg tror, at de tager i den igennem fra, der skal mod syd, tror jeg. Nej, jo, mod syd. For det ligger et stort, tremastet skib dernede. Den vil de nok gerne lukke igennem først. Vi tager det stille og roligt. 9 minutter. Og vi går lidt til længere og hænger lige. Kommer lidt i læg. I næste afsnit af På tur med Klan får vi, nærmest ved en tilfældighed, ankret op midt i et stykke af Danmarks historien.